Godmorgen og glædelig 3. juledag. Nu er der jo mange af os, der nok har fået lidt god mad her de sidste 2-3 dage, og det har jeg altså også. Og lad os nu være helt ærlige, vi har nok fået lidt for meget både fedt og sukker og alle de der ting, der vi nu får til jul. Så derfor vil jeg faktisk vise jer et nyt produkt i dag, nemlig vores havre æblefiber. Fordi det er vores aktive fiber, og de er super gode. Og jeg har tænkt mig, at den skal jeg i hvert fald have de næste 14 dage. Og i virkeligheden kan man tage den altid, fordi den er fantastisk i forhold til vægttab også. Den gør nemlig det, at den indkapsler det mættede fedt i maden. Inde i maven, altså selvfølgelig. Den indkapsler det mættede fedt, så det ryger mere direkte igennem vores system. Simpelthen fantastisk. Men det jeg gør i dag, det er, at jeg laver egentlig bare min shake, som jeg plejer. Jeg skal have shake til Aelo, selvfølgelig. Men jeg laver min shake, som jeg plejer, med 2 ppm. Skal jeg lige have en rigtig ske? Ja. Med 2 ppm. 1, 2. Og jeg laver altså min julespecial i dag igen. Den er jeg ret vild med. Så det er med en saltkaramel. Og så er det med en chokoladesmag. Sådan der. Og så er det, at jeg tager en enkelt ske af vores havre æblefiber. Den her. Og det er altså den gule ske, vi bruger her. Sådan bare lige en enkelt ske af den. Den dufter rigtig godt af æble, og den smager faktisk også rigtig godt af æble, men når den kommer i shaken, så kan man ikke rigtig smage den. Men man kan nemlig også godt drikke den helt for sig selv, bare noget vand i et glas vand, så smager den af æblejuice. Man kan blande den med sin Aelo og te, eller en af delene. Man kan også lave diætdrink med den, hvor man tager den her sammen med Aelo og te og PDM. Og så spiser den formiddag og eftermiddag, og ja, det hjælper super godt på et vægttab. Og det er nemlig sådan, at den indeholder hele 6 forskellige fibre. I kender sikkert alle sammen det, der hedder husk. Og det er altså kun én slags. Det er kun, men den her, den har både de opløselige og de uopløselige, i modsætning til husk. Og det er altså super smart, fordi jeg ved ikke, men hvis vi vasker op, så er det altså meget nemmere at få tallerkenen ren, hvis vi både har sulfo og en opvaskebørste. Og det er det, vi har i det her fiberprodukt, fordi vi både har de opløselige og de uopløselige. Så det får altså meget lettere alt det her, alle de her gode ting ned igennem vores tarme. Og så det her med, at det indkapsler fedt, det er helt fantastisk. En super turbo start til ens vægttab, men man kan også bare bruge den igennem hele ens vægttab. Det sker der absolut ikke noget ved. Vi har rigtig godt af alle de her gode fibre, som i øvrigt også er fantastisk for vores mave- og tarmsystem. Så der er rigtig mange ting, der er gode for vores mave- og tarmsystem. Og det kan måske være en smule udfordret efter de her juledage, så det er en super smart idé at tage noget havre æblefiber. Så nu har jeg kommet det hele i min shaker, og så er det jo sådan set bare det. Sådan der. Yes. Og op i et glas med den. Jeg har allerede lavet min te og min Aelo. Den står derovre. Sammen med min microbiotic mælkesyrebakterie også faktisk. Så. Skål. Det er altså ikke så tosset. Og ja, det vil jeg gøre i hvert fald de næste 14 dage. Så kan I nu have nogle rigtig gode juledage. Jeg tænker, jeg dukker op her en gang imellem inden nytår også. Så vi ses. Og husk nu, der er altså stadigvæk 20% rabat på alle produkterne inde i min webshop. Så også på den her havre æblefiber.
Så jeg sætter selvfølgelig stadigvæk et link hernede under, og har I nogle spørgsmål, så sig endelig til. Jeg har masser af opskrifter i forhold til den her Aura æblefiber også, så I kan jo altid lige skrive opskrift, ja tak, nede under videoen her, hvis I godt kunne tænke jer at få nogle af dem. Så ha' det godt, og have en dejlig weekend. Vi ses. Hej hej.